Derfor kan jeg annoncere den video her, at mit første track, House Every Weekend, udkommer den 22. september, hvilket jeg glæder mig super meget til. I kan allerede nu pre-save sangen. Det track her er røv fucking nice. Hej hej. For lige omkring 6 måneders tid siden, der var det, jeg lavede en video, hvor det var, at jeg annoncerede, at jeg skulle være DJ. Og hvis I har fulgt bare en lille smule med på min Instagram og min YouTube, så har jeg været ude og spille over 40 jobs de sidste 6 måneder, hvilket er fuldstændig sindssygt. Det har været nice at være ude og opleve en masse. Der har været gode shows, der har været dårlige shows, der har været mange mennesker, der har ikke været nogen mennesker. Og der har været op- og nedtur, og det har været en kæmpe fornøjelse at prøve det hele og opleve, hvordan den virkelige verden er som DJ. Alting er ikke en dans på røde roser, når det kommer til musik, når det kommer til YouTube, når det kommer til Twitch. Uanset hvad for en branche du er i, så er der nogle gange bare nogle nedture, og så er det det. Men jeg har fucking nydt det, og det har været sygt sjovt. Men der har bare lige været den ting, og det er også noget, folk har spurgt om, når jeg var ude. Jax, du har jo ikke noget musik. Du spiller bare andre sange. Og det er rigtigt. Men det var en blanding af andre sange, det var en blanding af remixes, nogle venners sange, nogle idéer, som jeg selv har været med til at lave. Fordi det er ikke nogen hemmelighed, at jeg kan ikke producere musik. Så langt er jeg ikke kommet endnu, og det er noget, man bruger så minimum 5-10 år på at blive dygtig til. DJ'ing, jamen det kan man meget hurtigt godt lære, vil jeg sige, og så få skabt en fed fest. Især hvis man har forstand på musikken, så er det bare et mere teknisk aspekt at så lave DJ-delen af det. Men vi er kommet hertil, 6 måneder efter. Jeg er ude DJ, der skal nye boller på suppen. Derfor kan jeg annoncere den video her, at mit første track, House Every Weekend, udkommer den 22. september, hvilket jeg glæder mig super meget til. Det track her er røv fucking nice, og det er lidt med til at definere den stil og den energi, som jeg rigtig gerne kunne tænke mig at spille for jer derude. Og spille på klubber og spille til fester osv. Det er et meget universelt track, det fungerer godt til træning, det fungerer godt på klubben, det fungerer godt på festivaler. Det kan mange ting, og jeg vil sige, mange af mine store idoler, blandt andet Salvatore Ganacci og Dom Dolla, er nogle rigtig fede udlandske kunstnere, jeg tager mega meget inspiration fra. Og det er lidt her, inspiration også lidt derfra, i hvert fald i det første track. Vi må se, hvor de andre tracks de fører os hen. Jeg glæder mig i hvert fald til at høre, hvad I synes om det. Det udkommer den 22. september, som sagt. I kan allerede nu pre-save sangen. Sangen er lavet af nogle af de dygtigste producer i verden, fra blandt andet Armada Music, som hvis I ikke ved, der er Armin van Buurens pladeselskab, som er en af de største DJ's, der har spillet på Tomorrowland. Der har været en rigtig dygtig menneske til at lave det nummer her sammen med mig, og der har været mange måneders progress i det her. Der har været rigtig mange demoer osv., som vi har lyttet til, som vi ikke følte, det her det var godt nok, og så har vi haft nogle inputs, der ikke er blevet lyttet til, og så har vi haft nogle inputs, der er blevet lyttet til, men så er det ikke lige gået så godt, som vi forventede. Men det færdige track er nu på banen den 22. september. Pre-save det, der er link i beskrivelsen. Jeg glæder mig så meget til, at I skal høre det, jeg glæder mig så meget, at I skal fest til det. Når det udkommer, sørg for at tagge mig på stories, sørg for at vise, at I spiller det. Fordi vi kommer også til at gøre en lille ekstra ting. Fordi vi vil rigtig gerne have det her nummer på top 50. Det vil jeg gerne, det vil min manager gerne, det vil vores pladeselskab gerne. Og det er egentlig noget, rigtig mange kunstnere i Danmark gerne vil. Og der er få kunstnere, der har succes med det. Men jeg synes også, at det vi har med stream, med DJ-shows osv., det er da også en ny verden. Fordi at det med, at jeg har kunne komme ud, og så har der faktisk været etableret DJ's, der har gjort det mange år. Men jeg kommer ud og spiller, og så har jeg så meget energi for jer, hvilket er fuldstændig hjernedødt. Og jeg tror også, at den energi kan også godt blive lagt ind til streamingdelen af det. Fordi jeg ved, hvor meget I støtter mig i alt det, jeg laver, hvilket jeg er så super glad for. Og derfor vil jeg også gerne prøve på at se, om vi ikke kan få den her i top 50. Det vil være så ualmindeligt fedt, for at vi kan gøre det. Så skal jeg også give den lidt ekstra gas. Den 22. september er en fredag. Det der nummer udkommer, det udkommer ved midnat, så snart det udkommer. Stream det, stream det, stream det. Men klokken 12-24 på dagen, der laver jeg en 12 timer stream, hvor at for hver milepæl vi får, så kommer jeg til at lave federe og federe ting. Der kommer noget ud på Instagram. Og hop ind og følg mig på Instagram også. Der står navnet lige her. Det bliver så sindssygt. Det bliver så nice. Vi skal lige have det sidste ting på plads i forhold til hvad der kommer til at ske på dagen, men desto flere streams vi får, desto vildere ting kommer der til at ske. Og jeg har en lille aftale om med en ret sej artist om at hvis vi får 100.000 streams på sangen på dag 1, så laver vi et track sammen. Fordi at musikindustrien er meget gammeldags, og den er rigtig hård også. Mellem os, hvis du har succes med noget, er der rigtig mange folk, der gerne vil lave noget med dig. Så jeg tror på, at vi kan lave nogle fucking fede sange, og der er rigtig mange dygtige artister i Danmark, jeg tror, der kunne være så fede på nogle elektroniske tracks, som er det, jeg rigtig gerne vil vise jer, og som jeg også håber, I vil kunne lide mega meget. Som I nok ved, jeg er venner med rigtig mange fede artister, og dem kunne jeg også super godt tænke mig at lave noget med. En ting er, hvad der kunne være sjovt at lave, en anden ting er også, hvad der nogle gange er en god forretning. Så hvis I hjælper mig med at vise, at vi fucking kan komme på top 50 i Danmark, så kan vi virkelig få lov til at lave nogle fede ting. Og det er musik, som vi skaber i fællesskab, det her. I har været med til at høre det på stream, I har været med til at lave det, I har været med til at komme med inputs, hvad I synes, hvad I synes, der var dårligt, hvad I synes, der var godt. Det her, det er en ny måde at lave musik på. Der er ikke nogen andre, der har gjort det endnu, og jeg glæder mig så meget. Så I skal høre min første track. Jeg har ikke sat forventningerne for højt, men kan I godt lide elektronisk musik? Kan I godt lide nogle groovy beats og en god bass? Glæder jeg. 22. september. Smid det i kalenderen. Tryk ned under i beskrivelsen for at pre-save tracket. Det vil hjælpe rigtig, rigtig, rigtig meget. Og så håber jeg, at I vil give det et lyt. Tusind tak, fordi I så med det video her. DJ-karrieren havde jeg gang i sidste halve år. Nu er det tid til musikken.
close every week.